Hej og velkommen til Dusch med Kalk. Jo, hun dusker, og te er kalken. I er nu velkommen til sextippet om kalk. Ja, mit navn det er Frank, og jeg er idiot. Og idiot, det er sådan en, der hammer kalk, og nogle gange, så får man bare de bedste sextip, fordi at man simpelthen finder sådan noget på middelalderen. Finder I ikke nogen forsteninger? Jo, lige præcis. vi finder en masse dildo-forsteninger fra forskellige dyr, så meget interessant at prøve at putte op i en selv. Hvor gamle er I? Nej, prøv at se, se her. Se den her, ikke? Det er for eksempel en klunke for en søløv. Hvor gamle er I? Jeg er Frank, og jeg er 16. Og hvor gammel er du? 45. Og jeg forstår så, at I sagde, I var jomfruer. Jeg er begge to. Ja. I har travlt med at duske med kalk. Ja, lige præcis. Det er så fascinerende. Jeg forstår ikke, hvordan... Altså, før jeg blev dusket med kalk, ikke? Så var jeg bare sådan en, der havde kalk. Jeg kunne slet ikke have det. Jeg kunne ikke engang drikke mælk, fordi der bare var mælk til kalk, altså kalk til mælk, ikke? Og så der John, ikke? Han ligesom Svend John. Svend John, ja. Så ondt i kat. Og det var så dusk